Jeg har i lige præcis i dag, hvor vi skriver den 1. november, der har jeg lavet morgenradio i 13 år. Godt spørgsmål. Først og fremmest, så skal man have et ønske om at blive det. Altså man skal brænde for at blive det, fordi der er ikke nogen uddannelse, der hedder radiovært. Så alt afhængig af, altså jeg vil sige, hvis man vil lave ABC for eksempel, så vil det være en god ting at i hvert fald tage udgangspunkt i musikken og interessere sig for musik, den nye musik, der kom og sådan noget, fordi det er selvfølgelig nødvendigt, at du ved noget om det. Jamen en arbejdsdag var jo typisk ligesom alle andre steder, de her 8 timer. Vi har 37 timers arbejdsuge ligesom alle andre. Det er et fuldt del. Nej, vi er fast løn. Altså vi er jo fuldtidsansat 37 timer om ugen, så vi har en fast månedsløn. Og ja, altså lønnen for at være radiovært i Danmark kan være ganske fornuftig. Alt afhængig af hvilken radio man er sat på de mindre kommercielle radioer i Danmark, der jeg tror at månedslønnen starter ved 18-20.000 kroner, og så kan den svinge helt op til, hvis du sidder på DR eller på en af de andre større landsdækkende kanaler, så kan man snilt tjene i hvert fald 60 i enkelte tilfælde, har jeg hørt om, og helt op til 100.000 om måneden. Ja, okay. Der er meget ballade på den her radio. Det er der, altså. Det er så lidt på kryds og på tværs. Altså, vi er lidt nogle drengerøve på mange punkter.